TV2 og Henne som Maurits præsenterede Borte med blæsten. Nytårsdag om eftermiddagen kan de gense Borte med blæsten, og det bliver med den indlednings- og afslutningsmusik, som gæsterne oplevede ved premieren i Atlanta i 1939. Nytårsdag 14.35 her på TV2. Og dagen efter et kig ind bag kulisserne, historien om, hvordan en myte bliver til, historien om Borte med blæsten. Vi følger optagelserne, jagten på Red Butler og Scarlett, og David O. Selznicks vanskelige arbejde med det, der blev en af filmhistoriens største succeser. Der er sjældne arkivklip, fraklippede scener og private optagelser af stjernerne. Søndag den 2. januar 16.50. Telefonen. Det koster så lidt, men betyder så meget. Tele Danmark. She's the girl in the red blue jeans. She's the queen of all the teams. She's the woman that I know. She's the woman that loves me so safe. The blue, she's my baby. The blue, I don't mind. Den nye Dove føles sådan her, ser sådan her ud, men dufter sådan her. Ny Dove Sensitive, kun svagt parfumeret. Admiral von Schneider? Must I, Miss Sophia? Yes, James, you must. Bare et vores æblemost. Et is æblemost, James, fra Superbrusen. How should you else could hold yourself up hele natten? That is skisma, rigtig, Miss Sophia. Superbrugsen trumler priserne ned med et fyrværkeri af knaldgode tilbud. Også til en festlig nytårsaften. Superbrugsen, frisk med det hele, også med prisen. Det er nu, du kan score kassen på det store ekspertudsalg. Du får et 21-tommer stereo farve-tv med tekst for kun 2.995. Og et Magnavox musikanlæg fra Philips med dobbeltkassette og CD kun 1.695 kroner. Eller en smart Sony Discman. Ekspertpris kun 995. Du sparer 500 kroner. Så kom ind og score kassen hos ekspert. Det er udsalg, der er til at forstå. Hallo. Hej skat. Har du set den nye ost, jeg har købt? Ja, Philadelphia. Er den god? God. Den er cremet, frisk, vidunderlig på alting. Brød, kiks, flyt, knækbrød. Mmm, og på gulerod. På gulerod? Mm. Jeg bliver forresten lidt forsinket i dag. Den Philadelphia-ost, du købte. Mm. De har gjort pakkerne alt for små. For små? Kun hvis man har for få. Philadelphia. Frisk smag. Friske muligheder. Jørgen Munch er tilbage efter 2 år i fængsel, dømt for et overfald, han ikke har begået. Og nu er det op til de få, der tror på hans uskyld, at få renset hans navn. Har du nogen fjender her i omegnen? Jeg troede jeg ikke, jeg havde. Men mit lommetørklæde var jo anbragt på gerningsstedet. Her kommer du og lokker mig til at sætte alt, hvad jeg er, har i nogle strandgrunde, som vi nu ifølge købekontrakten skal afstå til Moselandet, uden en øres fortjeneste. Hvis mine planer var lykkedes, så havde vi ved at tjene den formue. Han er uskyldig dømt. Jeg kan ikke frigøre mig fra den tanke. Sagen er jo undersøgt til bunds af politiet. Skaffede jeg måske ikke Jørgen Munch af vejen, fordi jeg var klar over, at han ville modarbejde os. Ham har du altså haft et godt øje til. Jeg vil have mit navn renset, Hanne. Ikke mindst for din skyld. Morten Kåre klassiker, 2. juledag 1915. They had been sitting in the park, and Henry had said, darlings. Jo, timingen er stadig meget præcis, når Victor Borge er på scenen. TV2 viser et program om Victor Borges 50 år som musiker og entertainer for publikum i hele verden. Der er blandt andet klip fra gamle film, og der er optagelser fra et nyt sceneshow i Detroit. Victor Borge, før og nu. You made a mistake. No, that's the way I wrote it. Her på TV2, 2. juledag. 2055.
Bents far. Bent holder nytårsfest med sin piller. Bents far har fået lov til at være med til festen. Bents far elsker at være ung med de unge. Hov, tænker Bents far, jeg glemte pejerne. Skal I ikke have bajer, spørger Bents far. Men de vil ikke have bajer. Hvor er de kedelige, tænker Bents far. Så drikker jeg dem da bare selv. Nu tror jeg vil danse, tænker Bents far. Men Bents far kan ikke danse. Så kan det da også være lige meget. Så drikker jeg da bare nogle flere bajer. Så, nu vil Bents far fyre fyrværkeri af. Det var vel nok ærgerligt, tænker Bents far. Nu er den aften ødelagt. Nu er der julegaver fra Hollywood. Julen på film og på alle måder. Også David O'Selznick, manden bag Borte med blæsten, har haft julen som tema. Der er jul med Bing Crosby, med Shirley Temple, Judy Garland, Ginger Rogers, Bob Hope og Gene Kelly. It's Christmas at the Movies with Gene Kelly.